Igen. Det næste, jeg vil vise jer, det er lidt om vægtbæltet og BCD'en. Og hvis vi starter med vægtbæltet, så er det jo nødvendigt at have et vægtbælte på, fordi at vi som udgangspunkt bare flyder til toppen af vandet. Og så især hvis vi har en våddragt på, den har altså også en opdrift. Og når der er opdrift i os, så kommer vi til overfladen, og så er det altså ret svært at dykke ned. Så derfor er et vægtbælte rigtig godt at have på. Og man indstiller, hvor meget vægt man skal have på, alt efter hvem man er. Nogle har meget opdrift, nogle har ikke så meget opdrift. Så nogle skal have meget på, og nogle skal ikke have så meget på. Det er lidt forskelligt, og det er ikke så vigtigt. Man skal bare finde ud af, hvad det passer præcis til en selv. Det skal man selvfølgelig få ud af. Så har vi BCD'en, som jo ligner lidt en rygsæk, og også lidt er en rygsæk, fordi det er faktisk sådan, at det betyder faktisk Buoyancy Control Device. Og det er, hvordan man bliver neutral, holder sig neutral i vandet, så man kan flyde i vandet. Den puster man op med luft til, lidt en rygsæk med luft i. Og så sætter man også sit gear til, så man kan trække vejret igennem her også. Og man bruger den her til at få luften i. Men det viser vi lige om lidt, når vi samler det.